jeg hedder Karina. I dag skal vi snakke lidt om atomfysik, og vi lægger ud med det, der hedder Bohrs model af atomerne, som vi har på skærmen her. I midten der har vi en kerne bestående af positivt ladede protoner og neutralt ladede neutroner, og de omkredses så her af et elektron, som er en negativt ladet partikel. Jeg kan lige indskyde, at det her målestoksforhold nok ikke er helt korrekt, fordi på Lehmanns sprog, hvis protonerne her i midten var på størrelse med en fodbold, så skulle vores elektron være cirka på størrelse med en ært, og det er det tydeligvis ikke. I Bohrs atommodel, der har vi nogle orbitaler, som vores elektron kan bevæge sig rundt i. Det laveste energiniveau befinder sig nederst, et højere energiniveau her, højere og højere. Så jo længere væk fra kernen, som elektronet bevæger sig, jo højere er energiniveauet. Emission, det er, når et elektron frigiver energi, og det sker, hvis det falder fra en højere bane til en lavere bane, og absorption, det er så, når en foton med den rigtige energi løfter en elektron til en højere energibane. Det kan vi illustrere her ved at klikke på Jump. Så burde der komme en foton, ramme vores elektron og løfte den til en højere energibane. Hvis vi igen klikker på Jump til 3, så får vi et endnu højere energiniveau. Ved emission, det er så, når vores elektron springer til en lavere bane, det vil sige, den afgiver energi for at få et lavere energiniveau selv. Det udsender så en foton, som vi kan se her, som var med 654 nanometer, og det falder i det synlige spektrum, kan vi se her, og det udsender noget gult lys. Emissionsspektrummet for et givet stof, det er det spektrum af elektromagnetisk energi, som stoffet er i stand til at afgive. Absorptionsspektret for et stof, det er så den elektromagnetiske energi, som kan excitere stoffet, altså løfte elektronerne til en højere energibane. Der bliver så også spurgt om, hvorfor formlen E er lig 13,6 eV divideret med banenummer i anden ikke gør sig gældende for det her stof, og det vil jeg mene er fordi, at det er formlen for hydrogen. Og det, der er på skærmen her, kan ikke være hydrogen. Jeg kan se i hvert fald 6 protoner, og det vil så sige, at der i hvert fald er tale om carbon eller kulstof, og eventuelt noget endnu højere oppe i vores periodiske system. Og det var så, hvad jeg havde at sige om Bohrs model. Vi kan jo lige slutte af med en fysikvittighed. Og et elektron kommer kørende på motorvejen og bliver pludselig viftet ind til siden. Og en meget vred jysk færdselsbetjent råber: "Er du klar over, at du kørte med 300 km i timen?" Og så siger elektronen: "Pokkers, så er jeg faret vild."